Ja, se bare her. Der skal altså lidt til at holde sig varm i den her kulde her. En isbjørn, der har snedet sig fra ja, Norge måske, eller deromkring ind på Aalborg Stadion her, og er lige med til at holde gang i løjerne og publikum, mens linjerne er ved at blive skrevet fri. For sne, man ser jo ind imellem også, at linjerne bliver farvet i rigtig grælde tilfælde, men dommer Claus Bo Larsen har altså valgt, at de bare skal at de bare skal skraves i første omgang, og ham her, han er jeg ved ikke, om det er kuldspasmer, eller om det er bare, fordi han er klar, Peter. Han er klar, ham, ja. Og ikke desto mindre, så må jeg bare lige tilføje, at her, hvor vi kan se, hvor vildt vejret det egentlig er, vi er heldige at stå heroppe under halvtaget, højere op på tribunen, men OB er altså det hold i Superligaen, som Nordsjælland har scoret flest mål imod på udebane 28. Ja, det er rigtigt. Og det er jo også fordi, at Nordsjælland kom med deres gode hold, det hold, der blev Danmarksmester, og selvfølgelig nogle sæsoner tilbage, hvor de også var rigtig dygtige med bold, men det synes jeg som sagt, de leder lidt efter. Og når vi taler tilfældigheder i dag, så kan standardsituationer selvfølgelig godt blive afgørende, det kan det jo altid. Og der har han noget at byde ind med, så OB er styrket forsvarsmæssigt, selvom amatørspilleren Kasper Petersen faktisk har gjort det ganske udmærket. Joshua John så vi også lige scorede altså sit første mål imod netop OB efter 4 minutter på banen i dansk fodbold. Hollænder, og vi må gå ud fra lidt mere vant til det her vejr end andre folk, der kommer længere væk fra, end John gør. Det samme har Nordsjælland altså i deres højre side af firkæden. Ticinovic, der blev hentet ind fra Kroatien som angriber eller kantspiller, nu nede som bak. Stockholm med forsøg på en lang bold op mod Joshua John. Men det er svært i glat før. Wirtz direkte op på Søren Frederiksen, der lægger den af på Hellenius. Og Jesper Hansen ud. Ham kan man da se. Det kan man. Uffe Bæk og Anders Christiansen omkring dødbolden. Det bliver Anders Christiansen, der lægger den ind. Morten Nordstrand! Kæmpe mulighed til FC Nordsjælland. Okora Nordstrand. Okora ligger bag her. Og det er Lasse Nielsen, der får snittet den intelligent ud til hjørnespark. Meget, meget vigtigt. Kort hjørnespark af Joshua John. Og får den igen af Uffe Bæk. Ticinovic slår den ind. Niklas Hellenius er nede og clear. Så holder de ved Nordsjælland. Spark fra Anders Christiansen, men velplaceret er han derinde. Nikolaj Larsen i OB-målet. Første reelle afslutning altså her efter 7 minutters penge. Jeg er spændt på, om vi får en time-out på et tidspunkt, og så gjort lidt ved linjerne igen, på trods af forholdene, og at modstanderen står meget kompakt. Ticinovic på højre kanten lægger den ind, men også Nikolaj Larsen, den er lige ved at blive farlig. Den tager overliggeren, tror jeg. Nikolaj Larsen kan ikke rigtig orientere sig dernede, på grund af de klimatiske forhold inden omkring hans felt. MT Liga med, ja, det kolde højre må det blive i dag. John. Og hvis man sidder derhjemme og tænker, det kommer der nok ikke nogen mål ud af det her, det er for besværligt, så kan jeg berolige med, at FC Nordsjælland altså i de seneste 32 udkampe ikke har spillet 0-0. Her var AC fyr af. Anders Christiansen altså med kampens forløbige 2 eneste deciderede afslutninger i denne sæson. Et mål er det blevet til. Men det er ikke så dumt tænkt. Nej, det er ikke så dumt tænkt. Og han ligger jo lige præcis i et område, hvor der falder mange anden bolde ned. I og med at Nordstrand også bevæger sig meget, så tager han meget opmærksomhed. Så bliver der lidt mere plads til AC. Og den har han fundet og brugt fint. Nordsjælland har i det hele taget brugt bolden mest. Og her ser vi altså, mens spillet kører. Det er selvfølgelig også klart den bedste måde at gøre det på, Peter. Ja, det er effektivt. Ja, det er dobbelt. Det er dobbeltarbejde. Både kontrollør og isbryder. Men så får de der varme, de unge mennesker. Jeg tror du også, de tager midterlinjen, mens spillet kører? Hellenius kører ned mod strafsparksfeltet. Og der er faktisk lidt brok fra både Julemand og Kent Nielsen lige nu, over at man ikke kan se strafsparksfeltet. Derfor ser vi også lige, at Claus Bo Larsen er nu stopper spillet. Og så bliver der altså så hurtigt som muligt skrabet. Og ja, time out. Måske en kommende regel i dansk fodbold. Ja,
Ja, mine informationer. Claus Bo Larsen fløjter simpelthen den her kamp af. Efter 18,5 minut går man altså ind og vurderer, det er Claus Bo Larsen her, der alene kan vurdere det, at det simpelthen ikke er forsvarligt at fortsætte opgøret. Og det er selvfølgelig en aparte afslutning. Ja, det kom jo lidt bag på os. Vi kunne godt se, at lige pludselig spilleren stod og talte med Claus Bo Larsen, men uden at skal gå helt ind i reglerne, så er det vel, han skal vel gå ind og vurdere, om det er til fare for spillerne. Det er den ene ting. Den anden ting er, at han skal selvfølgelig have mulighed for at kan se linjerne her. Og han har så valgt, at... Ja, vi arbejder selvfølgelig på at få en reaktion nu her fra Claus Bo Larsen. Da vi startede op, der havde vi en fornemmelse af, okay, det skræller lige an, hvis de kan holde linjerne fri. Men vi kan godt se også, efter de har skarpe linjerne, så er der jo sådan en lille kant på. Så der er godt nok faldet meget sne her på de første 20 minutter. Og vi er ved at have fået fat i Claus Bo Larsen, som skulle til at være... Vi har været klar til at lade sig interviewe med vores reporter, Rasmus Lund. Og vi lægger ned til Rasmus Lund og Claus Bo Larsen. Ja, Claus Bo Larsen, den blev fløjt af her. Hvorfor valgte du at være det? Spillerne, vi kan ikke se stregerne, og spillerne er utilfredse med, at de ikke kan se stregerne. De kan ikke trække op sig, de kan ikke se, at bolden er ude, de kan ikke se feltet. Så det er ikke sportskorrekt, når de ikke kan se stregerne. Jeg kan ikke dømme, om der er strafspark eller ikke strafspark. Linedommerne kan ikke se, om bolden er ude, så vi er nødt til at stoppe den her. Hvor meget er det blevet værre, siden kampen startede? Det er rigtig meget værre. Det sneer helt vildt udkamp, som du kan se, og vi kan ikke have nogen til at gå og fejre hele tiden. Så skal vi være 10 minutter stoppe kamp, og det kan vi ikke. Så har vi 9 stop i en kamp, og det går ikke. Spillerne er ikke tilfreds med at spille. De vil gerne stoppe. Så vi kan ikke se starten, og kan ikke dumme kampen. Du havde lige en lille snak med alle spillerne derude på midten. Nej, Kalle Bæk anførte hen for at høre, hvad de sagde. De sagde, vi kan ikke se starten, Claus. Vi kan ikke spille. Jamen, jeg er enig med jer. Det er jo klart, hvis de har sagt det, de kan godt se det, så er det mit syn, der er noget vejen med. Og det er der nok mange, der synes jo. Så det er overstået. Tak skal du have. Ja, således altså en glasklar forklaring fra Claus Bo Larsen, simpelthen anmodning fra de to lejre om at stoppe spillet. Jamen lad os komme ned og få den første reaktion, og den får vi fra Nordsjællands anfører, Nicolaj Stokholm. Ja, Nicolaj Stokholm, en kort, men en kold fornøjelse. Hvad siger du til det hele? Ja, jeg synes, det er det eneste rigtige at gøre. Altså, kig ud på banen nu. Det har virkelig taget til sneen, og der ligger mere og mere. Det vil kun blive værre, så både for spillernes sikkerhed, for kampens forløb, jamen, så er det eneste rigtige at slutte det nu, og dommerne kan ikke se stregerne. Så ærgerligt og smadret irriterende, at det danske vintervejr bliver ved. Men det er nu engang noget, vi ikke klarer om på, og så må vi finde en anden dag, hvor vi kan mødes op. Hvordan var det at løbe derinde på banen? Jamen, da vi kom, var der ikke rigtig sne på den, men vi kunne godt se, under opvarmningen kom det mere og mere. Nu kan du se, nu ligger det, og den blev glattere og glattere, og det blev mere og mere tilfældigt. Og nu kunne du også se, at bolden lavede dybe spor i sneen, når den trillede på tværs. Så det var, lad os bare sige, det var ikke gode fodboldforhold. I var lige alle sammen lige hen og snakke her til sidst. Der var også en generel reaktion på det. Ja, men Claus, han vil selvfølgelig høre, hvordan det var ledes, og hvordan vi så på det. Og han siger, at han kan ikke rigtig se stregerne, og vi var helt på højde med, at det eneste rigtige var at fløjte af og finde en anden dag, hvor vi kan spille noget bedre fodbold, og vi kan få afviklet den her kamp under nogle ordentlige forhold. Tak skal du have.